Så er det igen blevet tid til at byde velkommen til Papstinenser, din podcast om brætspil. Din studievært er Christian Bach Petersen. Velkommen til tredje sæson af Papstinenser, en podcast om moderne bræt- og kortspil, præsenteret i samarbejde med papsko.dk, hvor du kan finde nyheder, anmeldelser, artikler og anbefalinger, alt sammen om brætspil. Mit navn er Christian Bach Petersen, og med mig i studiet i dag har jeg Morten Greis. Hallo! Og Peter Brix. Hej hej! Og i dag, der skal vi tage spørgsmål fra lytterne. Det gjorde vi for cirka et år siden, og der kom en masse gode spørgsmål ind. Men da vi ligesom kastede linen ud her tidligere i dag, efter spørgsmål, både på Papskopers Facebook-side og på Papsnak, og også på Facebook, der må sige, der væltede det ind. Så jeg tænker, vi hopper introspørgsmål og sådan noget over, og så har jeg givet dig, Peter, ansvaret for at prøve at holde styr på nogle af de spørgsmål, vi har fået, fordi vi har fået rigtig mange, og tusind tak for det. Det er helt vildt fedt, at I gerne vil høre, hvad vi mener om ting, og ikke kun talisman-relaterede ting. ja. Og jeg vil sige, jeg vil bare sige, at der er nogle af de her spørgsmål, der nok ikke lige er et sådan hurtigt 2-minutters svar. Så jeg har en skummel plan om at tage nogle af dem her og gøre til hele podcast-afsnit nede ad vejen. Så hvis dit spørgsmål ikke bliver besvaret, så altså, hvad, vi tager det lidt senere og lidt mere i dybden. Ja, fordi der var nogle rigtig, rigtig fede, rigtig fede blandt. Altså, ja. Både af dem, vi tager i dag, men også nogle af dem, vi gemmer og folder lidt mere ud. Så tusind tak for det. I er nogle søde papsnenserlyttere. Men skal vi bare starte? Peter, du har fået ansvaret. Hvad har du fundet frem til os? Jamen, jeg har fået en ordre om, at vi skal tage Cecilies spørgsmål. Cecilie spørger, og grunden til, at Cecilie har lavet ordren, det er fordi, at hun jo er gift med Morten. Og Cecilie spørger, hvis is er et mineral, kan vand så være lava? Ja, og er lava vådt, når det nu er en væske? Det var et modspørgsmål. Så Cecilie, vi er tilbage med den, og så tager vi den derfra. Ja, der kommer nok til at gå lidt tid, før vi dedikerer en hel episode til det, men på et eller andet tidspunkt tænker jeg, at når vi tager og diskuterer brætspil baseret på Dungeons & Dragons, så gennemgår vi lige hele kosmologien bag Dungeons & Dragons, og der kan vi jo så komme ind på de indre planer og de ydre planer, og de indre planer er jo elementarplanerne, som jo deler op i elementarer, planerne, quasi-elementar, par-elementarplaner osv. Og der kommer vi jo så til at gennemgå alle de her aspekter af de forskellige elementer, og derunder kan vi jo også komme dybere i snakken omkring vand og magma og lignende. Ja, og så episoden efter, der tager vi, gennemgår vi i alfabetisk rækkefølge alle de forskellige farver drager, ikke? Det bliver godt. Det bliver en god episode. Men i mellemtiden, så spørger venner podcasten Morten, har I prøvet et spil, der var så komplekst, at I gav op? Halvt om halvt. Jeg må indrømme, at jeg gav lidt op på Prêt-à-porter 3rd Edition, men det var, fordi det var sidst på dagen på Essen, og jeg var ved demo Guvi Vilken på det tidspunkt. Så må jeg indrømme, den fik jeg ikke den gode spillerbevægelse med, fordi der var så sådan, og ellers så tror jeg, allerhøjst, at jeg nogle gange har siddet med, fordi, så jeg har nævnt i en anden episode, at vi jo nogle gange, nogle af dem, jeg mødes og spiller med, bare spontant hiver et spil ned fra en væg, og så åbner regelbogen og siger, godt, lad os nu læse den her regelbog her. Og der er ingen tilfælde, hvor når man ved sådan en spontan læsning der, tænker, okay, det her det er en regelbog på 20 sider. Godt, hvad vi skal vælge noget andet, fordi det her kommer vi ikke igennem, hvis vi skal spille inden for rimelig tid. Så jeg tror mere, at det er på de områder, at jeg har oplevet et spilværende for komplekst til at rigtig komme i gang med det under suboptimale omstændigheder. Der er så også visse spil, jeg aldrig har dyrket specielt meget, der er assorteret. Altså, Advanced Squad Leader for eksempel er jo berømt og brygtet for sine omfangsrige og detaljerede regler. Yep. Og jeg må indrømme, jeg har aldrig dyrket Advanced Squad Leader for eksempel. Jeg er nærmest gået udenom det, måske på grund af den mængde af regler, der var. Det giver mening. Ja. Hvad med dig, Christian? Jeg tror ikke, jeg sådan kan komme på noget, hvor jeg sådan er stoppet halvvejs sagt. Det lærer vi aldrig at forstå. Men Sidereal Conference, da vi spillede det, der spillede vi, jeg tror vi spillede, kan man måske være 6, vi er i hvert fald 5.
og vi var alle, det var første gang, vi alle sammen spillede det. Og undervejs, altså det er jo sådan, det er sådan et sci-fi score point på 20 forskellige måder at jonglere rundt med alle mulige ressourcer. Alle folk har særlige powers. Alting kan handles. Dine evner, dine ting, du kan med dine ting. Det hele det kan byttes rundt. Og jeg sad, da vi var færdige med det, altså udover at jeg havde tabt virkelig stort, så sad jeg og sagde, det forstod jeg ikke rigtigt af. Jeg synes også bare sådan, at det er tabt. Altså det var ikke, fordi jeg ikke var nysgerrig, jeg ikke ville spille det igen, men jeg sad med sådan en helt, what just happened? Det er sådan et, hvad var det lige, der ramte os der? Og det var helt tydeligt, at der var nogle ting, som jeg ikke havde fanget, og folk ikke havde fanget, og det påvirkede hele spillet, ikke? Men det er sådan et klart et spil, der kræver, at man dedikerer også mere end én spilgang til det, fordi jeg er ret sikker på, at næste gang, jeg skal spille, der er jeg på lige så bare bund, og det vil andre folk, der ikke har spillet det lang tid også. Men altså, en avanceret størrelse, men hvor jeg også tænker sådan lidt, undervejs, det siger sådan, det her, det er jo hverken fugl eller fisk, eller op eller ned, og det hele foregår ud i rummet. Jeg har selv for nylig været i gang med det, der hedder Beer Empire. Ja. Fra Borden Dice, som jeg tror er polakker. De er i hvert fald østeuropæere, så vidt jeg husker. Og jeg har læst en regelbog 4 gange, og jeg ved stadigvæk, jeg vil ikke engang kunne vide, hvordan jeg skulle sætte spillet op. Jeg har simpelthen endt med at give op på den. Og det er ikke fordi regelbogen som sådan er dårligt skrevet, tror jeg. Det virker bare som om, det er super, super besværligt spil om at brygge øl. Jeg havde egentlig troet, det var sådan en... Jeg har kickstartet det, og jeg havde egentlig troet, det var sådan et hyggeligt lille sådan light Eurogame, og det er det måske også, hvis jeg en dag tykker mig igennem reglerne. Men Er I klar på et hurtigt spørgsmål? Ja. Hurtig holdning. Daniel spørger, er det et brætspil, hvis vi spiller det på computeren eller telefonen? Ja, det er det. Ja, det er det. Jeg siger også. Ja, og et lidt længere svar, så for mig handler det om den måde. Først og fremmest, at når jeg bruger ordet brætspil, så er det jo fordi, jeg ikke gider at sige analoge spil, så bruger jeg udtrykket brætspil. Det er ikke fordi, der skal være et fysisk konkret bræt for mig. Og det, der jo sker, når jeg spiller skak for eksempel, det er jo, at jeg manipulerer symboler inden for en vis ramme. Det vil sige, at jeg kan have for eksempel dronningen som en konkret træfigur, men jeg kan også bare have en sæd, hvor der står dronning på, der ligger på en plade. Det vil sige, at det er jo på den... i den forstand bare et symbol, jeg manipulerer rundt, og hvis jeg nu tager min Oculus headset på og manifesterer en 3D-spilleplade for øjnene af mig, så er det jo ikke meget anderledes, end hvis jeg har en fysisk spilleplade foran mig. Og på samme vis, hvis jeg nu sidder og har en 2D-repræsentation af en skak på en skærm, er det jo ikke meget anderledes, end hvis jeg sidder med et stykke papir, hvor jeg har delt op i en masse felter, og så har jeg nogle papirlapper, der står dronning og bonde på, og så sidder og bevæger dem rundt. Det er... I alle forstand er jo en række af symboler, jeg manipulerer for at opnå en vindertilstand i spillet, og derfor er det underordnet i den forstand, om den afbildning, der er af spillet, eller det sæt af symboler, jeg manipulerer, om de er i virtuel, digital eller analog form. Det er meget det samme, jeg mener. Jeg tænkte nok, du... Hvad er det, jeg plejer at sige? Jeg siger det samme som Morten, bare endnu mere. Ah. Yes. Så ja. Lad os bare, det vi er enige. Sådan. Hvad skal vi tage? Jeg synes, Claus han havde et godt spørgsmål. Claus spørger, hvilken oldies but goodies bør man prøve? Enten fordi de stadigvæk holder, han nævner Cosmic Encounter som et eksempel, eller fordi de bare er unikke eller langt ude, sagde nogen talisman. Man kunne så altså godt tænke sig en lille shortliste på nogle klassikere, som man kunne gå på jagt efter noget guld. Wow, okay. Hvis vi skal have den slags gamle, så vil jeg i hvert fald godt have Cosmic Encounter på, fordi det er så tidligt et eksempel på et Gonzo, Ameritrash, alle har unikke game-breaking powers, asymmetrisk spil, med en helvedes masse alliancebygning, og har en ret interessant måde at udfordre alliancer på. Så den synes jeg helt klart er på min liste, i hvert fald på min shortliste. Hvad vil I have på det som det næste? Altså, jeg synes jo, at alle på et eller andet tidspunkt skal prøve at prøve kræfter med et spil Diplomacy. Lige præcis.
Enig. Altså, det er så gammel en traver, men også et spil, der jo foregriber alt muligt i forhold til ikke at have nogen terninger og til at bygge alt op på forhandling. Og så har den jo, altså, det er jo de enkleste regler i verden. Altså, det er så simpelt, og alligevel så er det jo et spil, der har skabt flere fjendskaber end religion, nærmest, kan man sige. Altså, et eminent godt spil, hvis man spiller det med 7, og altså, brug en eftermiddag på det. Samle 6 venner, hvor du ikke er alt for tæt knyttet på dem, og så give den gas med spil, diplomacy. Det synes jeg, det bør man unde sig selv. Jeg vil så springe let og elegant over det faktum, at jeg aldrig har spillet Diplomacy, og nævne Junta som et spil, jeg synes er en oldie but goodie. Ja. Det har været et dårligt år for bananhøsten. Junta er også Junta er spændende, fordi der er så meget spilkultur omkring det, at altså folk, den måde folk rollespiller spillet på med deres forhandlinger og tagen på sig af karakterer, som jo er langt stærkere end Diplomacy. Diplomacy er jo enormt renskuret. Det er jo næsten altså temaløst sammenlignet med et spil som Junta. Så det synes jeg er et ret godt bud på sådan noget ting. Og hvis vi først rykker op i slut-80'erne, så vil jeg jo have Space Hulk med. Og Space Hulk til dels, udover fordi jeg altid nævner Space Hulk, men også fordi, at Space Hulk har den her Overwatch-mekanik, hvor du bevæger din figur, og når jeg får øje på din figur, så må jeg reagere, og så må jeg se, om jeg kan få skudt det ned. Og der er hele den her sådan meget spændende mekanisme med, at som virkelig kan blive relativt intens, når man ser fjenden sådan storme op mod en, og man bare ruller sine terninger og håber på, at man får den skudt i stykker, inden ens våben jammer. Og den måde, som den ene spiller bevæger sin blips rundt på med sin hemmelige troppemobilisering, sådan nærmest en Fog of War-ting, synes jeg er helt klart er nogle spændende mekanikker at tage med ind i brætspil. Ja, og så er det bare lidt svært at få fat på. Ja. Ja, den dukker op fra tid til anden, også fordi det er jo ikke så mange år siden, vi havde seneste genoptryk, så der den er... Seneste sidste genoptryk. Ja, seneste sidste genoptryk, ja. Så den er helt klart, og så er der jo Nuclear War. Ja, det er jo også en klassiker. Ja, det er jo sådan noget midt 80'er. Ja, det tror jeg, hvis den ikke er ældre. Det er i hvert fald Flying Buffalo, som jo er dem, der udgav rollespillet Tunnels and Trolls, hvis du kan rette. Så det er jo et relativt gammelt firma. Nu bliver jeg nødt til lige at slå Nuclear War op og se, hvor gammel den er. For jeg synes, 65, jeg mener nok, den er ret gammel nemlig. Ja. Og den er nemlig også dejligt sort, humoristisk, fantastisk brug af en spinner, og så det hele det her koncept med, at man prøver at se, om man kan få sprunget de andre spillere i stykker, eller få udryddet deres befolkninger, inden nogen kommer til at ødelægge hele solsystemet. Ja, og så jeg vil jo også altid gerne slå et spil for nogle af de klassiske knitserspil, og der synes jeg, at Tigris og Euphrates stadigvæk er et virkelig interessant spil, som er jo et af hans helt store tile-laying-spil, hvor man bygger sine civilisationer op, og så på et eller andet tidspunkt, så kommer de fra hver sin side, og så møder de hinanden, og så er der nogle virkelig elegante måder, hvorpå de her civilisationer, man har bygget op, de falder fra hinanden igen, og der er interessant pointscoring, og sådan, altså det er Kinsia, når han er bedst, og det er jo et spil, der har det måske 25 år på banen i år eller næste år. Det er i hvert fald, jeg tror, det er jo sådan meget slut 90'er. Mm. Og stadigvæk et virkelig sandt spil. Og et af dem, som jeg... 97. Ja. Okay. Og et af dem, jeg virkelig altid har tænkt, som virkelig kunne klæde, at man, hvis man fik sat et fedt kamera op, og så kørte sådan noget timelapse på, fordi at det er et kort, hvor man virkelig sådan bygger ud, og så falder ting fra hinanden, og så tak, og så kører det lidt ud igen. Så det er sådan en ting, jeg har tænkt, at det skulle man have fat i Jesper Jyne, brætspiller.dk, og så få gang i hans kamera, og så satte et godt spil Tigris og Euphrates op. Det kunne jeg virkelig godt tænke mig, fordi det er altså også et klassiker, der stadig bare er godt og interessant. Altså det kan jeg virkelig godt lide. Ja, og det er også rigtig godt bud, fordi det synes jeg også er et fedt spil. Og det får mig til at tænke på en anden ting, for at komme rundt også lidt i form og genre og mekanikker. Can't Stop. Ja. Ja. Som jo... Som er, ja, altså... Jamen, det er jo en klassiker også. Ja.
men i en helt anden størrelse. Det er jo et push your luck type spil. Den er fra 1980, så den er faktisk ældre, end jeg havde forestillet mig. Yep, det er en gammel sag. Men Can't Stop, forholds måske et tema. Ordnet set, så er det et spil, hvor man har en række kolonner, og det gælder om at få et antal brikker op for inde i de her kolonner, og de her kolonner har værdierne fra 2 til 12, der matcher nemlig sum af 2 terninger. Så når man er tur, så ruller man sine terninger, kombinerer de her 4 terninger til 2 par, og avancerer nu brikker. Men man kan kun avancere inden for så mange kolonner, hver gang man har tur. Man vælger selv, hvor mange gange man vil rulle terningerne, og derved kan man blive ved og tage ture eller tage træk og rulle og rulle og rulle, indtil man er i mål på en tur, hvis man tør og kan rulle så meget. Fordi hvis man, man ved selv, hvornår man stopper, og der, når man ved at stoppe, jamen, så er man nået dertil, hvor man nåede. Men hvis man ruller en gang for meget, så at sige, og opdager, at man kan ikke bruge resultatet af sine terninger, så mister man alt det, man har fået den tur her. Så derfor er det sådan lidt, hvor mange gange tør man rulle? Skal man lige se, om man kan løbe i mål, eller skal man stoppe lige før og håbe på, at ingen andre overhaler en og sådan nogle ting? Det er bare et meget spilmekanisk rent spil, synes jeg, med en rigtig god måde at lave push your luck på. Ja, fedt. Det er nogle gode bud. Må jeg først sige, at jeg synes ikke, folk behøver at spille Junta. Jeg har hørt fra folk, der har spillet Junta for nylig, at det er mere nostalgi. Ja. Altså, forhandlingsdelen er fin, men goddammit, mand. Jeg har lige anskaffet mig et West End Junta. Du må ikke sige sådan noget. Jeg har heller ikke spillet Junta i 15 år. Altså. Er det simpelthen West End-udgaven? Det er ikke Pegasus' genudgivelse? Det er ikke Pegasus' genudgivelse. Jeg har lige fået fingrene i gammelt West End Junta. Wow. Jeg håber, det er komplet. West End var jo det firma, der var kendt for deres udgivelse af Star Wars-rollespil, Star Wars D6, som jo var med til at skabe store dele af Extended Universe. Og da de mistede deres Star Wars-licens, så gik firmaet mere eller mindre ned. Så. Okay. Men det, sådan var mit Junta også, indtil jeg skilte mig af med det. Men ja, okay. Jeg glæder mig til at høre om dine Junta-erfaringer, Peter. Nå, vi tager et hurtigt spørgsmål mere. Aske spørger: tror I, Essen 2021 bliver sådan noget? Det er det i hvert fald erklæret. jeg tror, det bliver i hvert fald en virtuel igen, en digital som sidst, som jeg ikke rigtig gjorde noget ved selv. Jeg er ikke god til virtuelle ikoner, kan jeg konstatere. Jeg tror ikke, vi kommer til at mødes alle sammen i Tyskland. Ikke så mange mennesker. No way. Nej, det tror jeg ikke. Det kunne måske blive lidt brancheagtigt, eller et eller andet, hvis det skulle være, men for at lukke masserne ind i det, der halder, det tror jeg simpelthen ikke på. Ja, jeg tror heller ikke på den. Desværre. Ja. Nå, men vi har to, der næsten har stillet samme spørgsmål, i hvert fald lidt henad. Vi kan tage Jesper, for Jesper han spørger: hvordan kommer den danske papsælgerbranche til at klare sig, når Amazon engang lander i Danmark? Fordi Jesper frygter, at flere af de danske papbutikker må dreje nøglen om. Det tror jeg ikke. hvis jeg selv lige skal. Der kommer, altså, selvfølgelig er der nogen, der drejer nøglen om. Om de gør det på grund af Amazon, nej, det ved jeg ikke. Men jeg tror, at det som de danske butikker kan, som Amazon ikke kan, det er, at de kan have sådan nogen som Morten stående nede i butikken, der rent faktisk ved noget om, hvad de sælger. De mennesker, der kommer til at handle på Amazon i Danmark, tror jeg er dem, der handler på Amazon i England alligevel. Eller gjorde det før Brexit. Det tror jeg, du har ret i. Jeg synes, og sådan noget synes jeg er virkelig svært at spå om. Det er pisse svært. Ja. Og om ikke andet, så tror jeg også stadigvæk, at mange butikker jo stadig også kan give folk en god oplevelse, om du træder ind i Fantaske, eller du besøger brikker og bræt og lignende, at det også bare fornøjelsen ved at gå ind og faktisk røre ved ting og så videre. Det kan jeg jo mærke på mig selv, når jeg for eksempel besøger boghandler, gør lystigt, når jeg kan komme til England. Det er jo spændende nu at se, hvornår man kan det. Men så har jeg jo nyt for eksempel at gå på opdagelse i nogle af de meget store boghandler, der er i England. Bøger jeg sikkert sagtens ubesværet kunne bestille over nettet, men der er stadig altså en fornøjelse ved at kunne få lov at tage det i hænderne og kigge på det og bladre det og gå og græsse ved de her reoler og opdage ting, som assorterede algoritmer ikke kan hjælpe mig til at finde frem. Og den oplevelse tror jeg også, at brætspillere og andre hobbyfolk kommer til stadigvæk at nyde at have ved at besøge brætspilsforretninger og hobbyforretninger generelt. Ja, og jeg tænker også, altså selv de danske forretninger, som kun kører
kun kører online ting, de er jo også, altså det fornemmer jeg jo, at rigtig mange af dem er kendt for en virkelig stærk kundestøtte stadigvæk. Plus at de så vil have alle tingene samlet et sted, og jo er gode til at give sørge for, at man der er fri forsendelse, når man kommer over et eller andet og sådan noget. Så jeg tænker, at det kan godt være, at de kommer til at miste nogen til sådan casual, ja præcis, dem der bestiller deres bøger på Amazon i forvejen, men at både de fysiske butikker, jeg tror også, jeg har en rimelig forhåbning til de fleste af de danske. Altså. Og så har Amazon jo også den her funktion, hvor du kan, du kan jo sælge noget gennem deres storefront. Ja. Så altså, lur mig om ikke Hyggeunkel kommer til at gøre det, når det engang sker. Han kommer da til hans shop der, jeg kan ikke forestille mig andet. Vi krydser fingre. Og nu Morten, han lige nævnte bræt og brik, og så har Morten, som står derinde, lidt hen ad samme spørgsmål, som det vi lige var inde på før, men han spørger, hvor tror vi branchen er om 5 år i Danmark? Tror vi, der er færre butikker? Tror vi, der er flere butikker? Og tror vi, der er, hvordan det samme spørgsmål omkring udgivelser, altså lokaliseringer af spil? Det er et tunge spørgsmål, der kommer nu. Altså, jeg tror et eller andet sted, når jeg ser på, hvor meget folk hygger sig med at shoppe og gå rundt i butikker osv., så tror jeg, at der stadig kommer til at være et butiksliv, også om 5 år, men jeg tror, det er mere koncentreret. Altså, jeg tror, masser af kvarterer rundt om i både København, men også udenfor i mindre byer, at mange af småbutikkerne, der ikke bor tæt op ad en gågade lignende, eller et center, af et center. Jeg tror meget, at den slags kommer til at dykke bort, men jeg tror, mange stadigvæk synes, at det er hyggeligt at gå ud og kigge på ting i butikker og købe ting. Så jeg tror stadig, at det kommer til at være et butiksliv i den forstand. Og når det gælder brætspil, altså jeg vil på et eller andet plan vil jeg jo nærmest ønske, at der bliver udgivet færre, fordi at der udkommer stadig så mange, så alle de spændende ting drukner i hinanden, og der er alt for mange ting, vi stadig overser, fordi de lige udkom den forkerte uge, den forkerte dag. Ja. Så på den plan vil jeg ønske, at der kom færre, men jeg tror, vi kommer til at se nogenlunde samme mængder om 5 år, som om nu, med alle de vanskeligheder, der er ved at forudsige sådan nogle ting, fordi det er jo meget svært forudsigeligt. Til gengæld så tror jeg, vi kommer til at se en del flere lokaliseringer, fordi mit indtryk er, at der stadig er et stort segment af den danske befolkning, som kun lige er ved at rigtig få øjnene op for hobbyspillet, og for dem er vejen stadigvæk de dansksprogede titler. Ja, jeg er helt enig, og corona har gjort noget for, hvor meget folk er blevet hjemme og spillet spil med hinanden. Nu arbejder jeg jo selv et sted, hvor vi gør sådan noget med at oversætte brætspil, og vi har ikke skruet ned for det de sidste par år. Vi har kun skruet op. Og det tror jeg, vi bliver ved med, netop for at ramme de her mennesker, som der nu har de spillet Sequence og Ticket to Ride. Nu vil de gerne prøve et eller andet, men det faktum, at altså Wingspan, der er mange kort med engelsk tekst på. Nu kommer det på dansk. Altså, det er... Jeg tror kun, vi kommer til at se flere oversatte spil. Ja. Både fra os og fra Spilbræt, og hvem end der skulle komme ind på markedet. Ja, det er jo nemlig det, at hint folk derude, at altså jeg er også overbevist om, der er stadig en rigtig stor plads til at finde nogle gode titler og oversætte dem. Altså spionere lidt på salget, og så kontakte nogle af udgiverne og stjæle licensen til at oversætte. Jeg ved ikke, om det er noget overhovedet kan lade sig gøre. Jeg ved godt, at hele Asmodee paraplyen i hvert fald er utilgængelig, fordi dem sidder Asmodee hårdt på selv. Det gør vi selv. Ja, det gør I selv. Men der er stadigvæk en masse spil derude, jeg synes burde blive oversat i langt større grad, end det bliver. Altså gå harpa på klinge og få oversat dyr på dyr, og nogle flere af de der harpa-spil, fordi de har rigtig gode børnespil. Der er sådan nogle ting derude, hvor jeg tænker, hold da op, hvis nogen tog til den og løb med den, så tror jeg altså stadig, at der er en fin geschæft i at få oversat nogle ting til dansk. Ja. Kunne man ikke også godt forestille sig, at der i hvert fald, at det bliver understøttet af, at der måske også skød nogle flere brætspilscaféer op? Jeg synes, det virker til, at de lige så stille knopskyder også. Ikke? Jeg ved, at der i hvert fald er noget på beding hos ven af podcasten i Sønderborg, at der sidder de i gang med at arbejde på noget, som starter ud lidt ala, som jeg tror, Bastarden gjorde i gamle dage med at lege sig lidt ind og være lidt pop-up til at starte med. Men at sådan nogle nicheagtige steder at gå i byen og sidde og gøre sådan nogle ting, at de godt kunne vinde ind også uden for de helt store byer, som måske ikke behøver at have et
bibliotek på niveau med Papas og Bastard Café, men som at på en eller anden måde gør det til en del af en god oplevelse. Det tror jeg, du har meget ret i. Jeg tror, der er en god plads til stadigvæk til lokale brætspilscaféer af den art. Og det tror jeg også kunne være en god platform netop for folk at prøve at komme ud og få spillet nogle ting, de ellers ikke ville opdage. Og nu også guidet forhåbentlig af nogle flinke guruer, der jo gerne vil forklare regler og sådan nogle ting. Ja. Nå. Men vi er meget optimistiske her, synes jeg. Ja, vi er meget optimistiske. Ellers så har vi, det kan være, at vi har fået coronakulder lige nu, så alle drømme om at komme ud og gøre ting, for det er sådan, det kan alle sammen lade sig gøre. Vi skal det hele. Yep. Vi har et spørgsmål her fra Rasmus, som jeg er lidt spændt på, om I har nogle gode forslag til ham. Rasmus, han skriver, i de her coronatider, der bliver der spillet en del med familien, og Rasmus' familie dækker altså over en vis spredning i alder og brætspilsniveau. Og han har ligesom opdaget, at der er nogle spil, hvor det har været rimelig oplagt for familien her at give nogle handicapper. Måske nogen starter med nogle point, eller starter med minuspoint eller noget. Og så spørger han, kan vi anbefale eller nævne nogle spil, hvor designet aktivt giver mulighed for forskellige niveauer kan spille sammen eller mod hinanden? Jeg vil jo mene, at Dexterity-spil kunne være et godt sted her, fordi der er, medmindre man ryster rigtig meget på hånden, så er det jo der er et rimelig level playing field i spil, hvor man enten skal knipse eller stable ting. Ja, det synes jeg er godt bud. Jeg tænker meget push-or-lock-type spil, fordi at man kan altid gamble og være heldig, og der er altid nogen, der kommer til at gamble for meget, ikke? Så det kan både være sådan noget som Camel Cup, ja. Eventuelt Camel Up. Det kan være Can't Stop. Zombie Dice, på den sags skyld. Camel Up er ikke et brætspil. Ej, men Camel Cup er det. Så fik vi det afklaret også. Så udover altså gode balancer og knipsespil, så er jeg helt klart også på push-or-lock-spillene. Og selvfølgelig de kooperative spil, ikke? Altså The Crew, The Mind, Hanabi, hele den der sådan brede, fede vifte af kooperative kortspil. Så vil jeg måske anbefale noget Roll and Write, eller noget Flip and Write, altså Trails of Tucana eller Gungeon Clever, kunne være to gode bud, som er sådan rimelig til at gå til for alle. Ja, altså bliver spørgsmålet om regnestykket ikke bliver for komplekst for de yngre i forhold til de ældre i sådan noget som Gungeon Clever? Ja, okay, måske ikke Gungeon, men Trails of Tucana i hvert fald, ja. Det kan alle spille. Mm. Så skal man heller ikke underkende, hvor stor en fornøjelse det er at gennempryle sine børn i King of Tokyo. Det er rigtigt. Som jeg har gjort, imens vi har haft coronatiden kørende her. Så har vi fået fat i King of Tokyo, og så fik mine børns monstre eddermame nogle tæv. Sådan. Altså, første gang vi spillede det, anden gang, så tævede mit yngste barn, så tævede hun os alle sammen. Eller høstede virkelig mange point, mens vi andre lå og rallede uden for Tokyo. Men lige dengang, da vi satte det på første gang, og jeg bare udraderede børneflokken, der er mellem 8 og 14, så kunne de ligesom lære det. Jeg var egentlig, at faren har spillet mange brætspil. Ja. Jeg har haft super gode erfaringer med Just One, også til en bred skare, men det kræver, at børnene er gammel nok til at kunne læse og skrive. Men det har jeg spillet med en gruppe mennesker, hvor der både er folk, der har været kæmpe nørder som mig, og folk, som der synes, brætspil er noget, som kun tossede mennesker begiver sig ud i. Ja, der tror jeg også, jeg vil, når vi går den retning, så vil jeg også have Dixit med. Ja. Den synes jeg også går rigtig godt på tværs af aldersgrupper. Også fordi, at man nogle gange kan sidde, så kan man komme med interne hints og sige, jeg ved, hvem den spiller derovre, og vi har noget til fælles, så der er jo sgu bare hints til den spiller, og så kører man på sådan nogle lidt ufine tricks der. Så jeg synes, at den kan balanceres i forskellige retninger. Skal vi tage en mere? Ja, en eller to mere. En eller to mere, okay. Vi kan tage... Vi tager en, jeg tror, den her bliver hurtig, så tager vi i hvert fald to. Jonas, som spørger os, strategy guides, hvad gør det for en spilgruppes dynamik? Øger de involvering og giver dybde til spillet, eller ødelægger de den egen erfaring, man laver, når man udvikler sig inden for et spil? Igen, det er lidt ude i sådan nogle spil, ikke? Altså, strategy guides, ikke? Det kommer lidt på, at man starter på samme niveau. Ja. Fordi,
Altså, der er jo en, jeg synes, det er klart, der er en charme i at gå på oplevelse i et spil, og ligesom blive bedre til det sammen. Men hvis der sådan på en eller anden måde, altså, hvis man skal spille med nogle lidt erfarne folk, der har prøvet det før, så er jeg altså ikke for fin til at gå ind og tjekke, hvad for et, der er det bedste bræt i Castle Burgundy, eller et eller andet. Altså, på den konto. Og så kommer det også det der med, at den fælles oplevelse kommer også nogle gange for mig til at lide under det der med, at vi i min gruppe er, og de folk, jeg spiller med, er så dårlige til at få spillet de samme ting mange gange igen efter hinanden. Ja. Så jeg føler ikke, der er så meget udvikling. Altså, det er mere, så må godt have lidt mere bang for the buck, når man spiller et spil, men når vi ikke ligesom spiller det igen to gange inden for den næste måned, så kommer det der flow, vi har sammen, jo desværre lidt til at mangle. Og det er måske lidt derfor, jeg synes, at jeg godt kan finde på at ty til lige og prep lidt, inden vi skal spille. Ja, yeah, jeg må indrømme, jeg har virkelig ikke haft gjort mig nogen tanker om, men jeg kan godt se, det er også fordi, der er en række spil, altså når jeg har set for eksempel folk, der sidder og spiller Advanced Civilization, eller nu Western Empires og sådan nogle ting, så kan man jo se, at dem, der har spillet det før, at når de spiller, så de første sådan halve timespil, der kører enormt meget på rutinen, fordi alle ved, hvad standardtrækkene er for de første mange træk, og det er først, når man når til et vist punkt, at så begynder spillet at divergere og gå forskellige retninger, afhængig af hvilke katastrofer, der kommer i spil, hvordan og ledes visse ting forløser sig. Og der er det jo så helt tydeligt, at der er ligesom nogle optimale træk at lave. Ligesom du har åbningstræk i skak, som folk også har studeret og fundet ud af, hvad er de optimale træk inden for det her, hvis jeg går den her retning her, hvad gør min modspiller, hvis vedkommende så bruger den her åbning, så gør jeg sådan og sådan. Så der er nogle indstuderetheder, som hvis man spiller med forskellige erfaringsniveauer, så er det i et eller andet sted ikke urimeligt, at lade de mindre erfarne få et forspring gennem de her strategy guides, hvis vi skal have noget, hvor alle synes, at de bliver fint udfordret. Så jeg tror, jeg har sådan en god, holder mig til sådan en god fluffy mellemvej som svar. Altså jeg plejer at holde mig til, hvis det står i regelbogen, det gør der nogle gange, så står der sådan nogle, har jeg lige 5 tips, I skal lige huske at holde øje med det og det og det. Så læser jeg det højt for andre, men jeg, ellers så tror jeg ikke, jeg i hvert fald i de sidste 5 år har læst om strategier til et brætspil. Nej, altså det gør jeg nemlig heller ikke, men jeg fremhæver netop altid de der fremhævelser i regelbøger netop, når jeg sidder og forklarer regler og siger, okay, regelbogen fremhæver det her, det skal vi åbenbart være ops på. Ja, ja. Og det synes jeg, det er meget rart, når de gør det, ikke? Jeg synes, det er rigtig tit det samarbejdsspil, der lige er sådan en. Ja, og visse gange, hvis jeg forklarer spil, hvor jeg kender reglerne godt, så er der nogle gange, hvor jeg kan sige, okay, I skal lige være opmærksom på, at spillet var altså kun x ture, for eksempel, eller slutspillet aktiveres sådan her. Altså sådan ting, hvor man sådan siger, det er ikke, hvor man godt ligesom vil sige, I skal ikke blive overrasket over, at det her skal jeg spille, fordi det er en del af en feature i spillet, men det kommer ikke frem af en almindelig regelforklaring, det kommer kun frem, når man har spillet spillet, og hvis jeg har spillet det mange gange, og I skal spille det for første gang, så får jeg altså det her hint, fordi så kommer I til at have et mere jævnbyrdigt spil, eller tættere på at have et jævnbyrdigt spil med en, der har mere erfaring i spillet. Mm. Ja. Vi har et spørgsmål fra Dana, som jo måske er vores yngste lytter, yes. Og dem plejer vi jo altid at bruge, når hun skriver ind. Så jeg tænker, vi tager også den her gang. Yep. Fordi Dana spørger, er der nogen gode spil om katte? Parenthes til en 10-årig, der jævnligt tamper hendes forældre i Santorini. Så vi lige har niveauet på plads, ikke? Sådan. Jeg sidder og tænker på, hvad med det der Isle of Cats, hvor man jo skal få samlet katte, og det er sådan en godt tegnet ting. Det tænker jeg også på. Ja. Og så tænker jeg på Calico. Den har jeg ikke rigtig haft fingrene i nu, men det ser enormt hyggeligt ud. Det er sådan lidt patchwork-agtigt, hvis jeg husker ret. Ja. Ja, jeg har jo kigget også på Isle of Cats, og det er jo sådan super fint. Det tænker jeg, jeg har jo høje tanker om Danas niveau, så det tænker jeg måske godt, man kunne kaste over. Ellers så synes jeg, at hvis man skal spille med børn, eller yngre folk, eller folk, der er mere til katte end til brætspil, så vil jeg gerne anbefale det, der hedder Cat Lady. Mm. Mm. Som er sådan et set collection card drafting, hvor man sidder og lægger, men man skal forsøge at samle nogle katte, og sådan nogle katte, de har jo nogle behov ud i legetøj og mad og forskellige grooming ting, og så skal man simpelthen samle sådan nogle katte, og en af featurene ved spillet er, at alle kattene har specifikke navne. Så jeg tror, der er
er der måske 50 forskellige, måske meget, 40 forskellige katte, og jeg har spillet det i den tyske version, og så har de alle sammen, så får man ligesom et indsigt i, hvad er tyske kattenavne? Men de hedder så nok noget andet. Og de har alle sammen sådan en lille smule personlighed, og så kan man jo se, hvordan de ser ud, hvis man nu også giver dem en sjov hat på, fordi det er jo også noget af det, man kan samle på. Men ellers så gælder det simpelthen om at kombinere, at man henter katte ind, og så skal man samle nok ting, tunfisk og kyllingelår og mælk og katteurt og legesager til at tilfredsstille dem. Og så kan man ligesom lave nogle set collection og sådan noget. Og det er et super fint lille hyggeligt spil, og ja, altså, man kan sagtens have fornøjelse af det, også uden at have børn ombord. Jeg synes, det er ret fint. Fedt. Nice. Jeg kunne også fremhæve det, der hedder Kitty Paw. Ja. Hvis nogen har prøvet det. Det er virkelig light spil. Det smager sådan en lille smule af sådan noget som Mondo eller Galaxy Trucker. Yes. Hvor du så det er et puslespil, så du må alle spillere tager en hånd og lægger på midten af bordet, og så vender de et kort, og så skal de finde kattebrikker, der matcher mønstret, der er på deres kort, men de må kun bruge den hånd, som de før har lagt på midten af bordet. Og så er det hurtigst at samle det rigtige mønster, og så siger man miau, når man har gjort det. og det er sådan et, det er lidt fjollet, men det er et super hyggeligt spil. Ja. Det kan også anbefales. Kitty Paw. Kitty Paw. Ja. Det var en hederlig håndfuld kattespil. Ja. Mm. Til allersidst, Hans spørger, har I fået fikset 10er.dk? Det håber vi. Jamen, skal vi kort kritter? Vi burde jo have haft producer Bo, som jo også er chefen for alt praktisk og smart, der foregår hos Papstenser. Nå, problemet vi havde med 10'er var, at pludselig så var der jo noget med noget indsamlingsting, altså skulle man være registreret som indsamling for at kunne samle ind via 10'er. Og det kostede så en eller anden ansøgningsbeløb, og så kan jeg jo så fortælle, at sådan System Danmark derude, det fungerer ikke sådan vildt chipt. Så der går noget tid fra, man sender sin ansøgning afsted. Som skulle sendes som brev og underskrives på den ene og den anden måde, og derefter så kom det tilbage, at man jo, hvad var det, vi skulle stifte? En komité. En komité, det var ikke en junta, det var en komité. Vi skulle stifte, så alle folk i Papstenser er nu medlemmer af en eller anden komité, som gør, at når du hører det her, Hans, så burde 10'er være fikset. Og det har, jeg vil ikke sige, at det har kostet os en formue, fordi vi samler ikke formuer ind via 10'er. Men generelt så har det 10'er været hårdt ramt af, at det pludselig skulle via indsamlingsnævn og via skat og det ene og det andet, for at få lov til at hive 200-300 kroner ind per episode. Men der burde være styr på tingene. Vi har fået noget papir tilbage i hvert fald, så der er ting, jeg klæder med 10'er her inden for et par dage. Om et par dage mener jeg måske et par uger. Så burde det køre. Og så vil vi... Forhåbentlig, når du hører det her. Ja, så vil vi gerne have jeres penge igen. Hvis I har lyst til at give os dem. Der er ikke en pres overhovedet. Og ellers så må producer Bo, han må rette det her i efterbehandlingen, hvis vi har fejlrepræsenteret alle de ting, vi har skulle igennem med System Danmark for at få lov til at være på 10'er. Sådan. Skal vi sige, det var det? Det synes jeg. Yep. Okay. Måske kan du støtte Papstenser på 10'er.dk, så kan du være med i lodtrækning næste gang, vi vælger en lytter, der kan få lov til at bestemme indholdet af en bonusepisode. Og du kan finde links til de spil, vi har snakket om, samt tidligere episoder på papstenser.dk eller papskubber.dk/podcast. Du finder Papstenser på Apple Podcast, på Spotify, på Podimo, eller hvor du ellers henter din podcast, og så er vi på YouTube. Har du indspark til Papstenser, så er du altid velkommen til at sende os en mail på papstenser@papsko.dk. Og som sagt, vi vil gøre vores bedste for at få brugt nogle af de gode spørgsmål, som vi ikke har fået vendt her i den her episode, til en fremtidig Papstenser-episode. Og det er super meget værdsat. Med mig i studiet i dag var Morten Greis og Peter Brix. Papstensers junta er produceret af medlemmer af Papstensers junta er også Bo Jørgensen, Christian Beckmann og Mark Ditlevsen, der producerer. Mit navn er Christian Bak-Petersen, og på vegne af Papstenser skal jeg sige tusind tak, fordi I lytter med.